Skal vi tælle ned eller sådan noget? Kan jeg bare starte? Jeg gider ikke engang det her. Godt. Velkommen til mig og Chris Coles, hvad her det, Minecraft-serie. Ja, Cap han har simpelthen tvunget mig ud i det her. Han har seriøst skrevet til mig hver eneste dag, siden han lavede sin egen gaming-kanal. Og hvad, er det ikke lang tid siden nu? 2 måneder, 3 måneder? Hvordan er det, jeg ser udefra, Jan? Cap. F hvad? F5, sådan her. Sådan, ja. Ja. Det vi tastatur i stykker. Mig og Jan, vi har snakket længe om, at vi skal spille Nej, Cap, det her. Nej, Cap, du har snakket længe. Jeg gider ikke engang det her. Jan, hold kæft, Jan. Jeg tager de her sugar canes, mens du taler. Det er længe siden, jeg har spillet Minecraft, Jan. Lige siden, at du ikke gad at spille med mig mere, så har jeg faktisk ikke spillet det siden. Ja. Men selvfølgelig, din computer var gået i stykker, var det ikke det? Eller Nej, Cap, det var din, og du tog min. Du tog min gamle, det er derfor... Hallo, du har sgu det min gamle lige nu. Det er den, du sidder og spiller på. Hvad her, det Får din... lige den der for den. Du lukker. Kan du egentlig ikke give mig et nyt tastatur? Fordi nej, det får nej, nej, nej. Vi optager begge to. Så hvis man har lyst til at se Total Pro Minecraft, så er det inde med mig jo. Hvis man vil se Mega Pro, så er det inde på Cap Gaming. Cap Gaming? Okay. Vi skal Cap bare gaming. Videre. Jeg vil faktisk have kaldt den spillecap. Ja, og det, så skriver jeg til dig, Cap, det gør du ikke. Altså, du hugger også 3, ikke? Cap, godt. Jeg hugger din mor. Har du set min spillevits egentlig? Ja, jeg har set dem, og jeg forstår ikke, hvorfor du spiller Goat Simulator. Nu ved jeg godt, at jeg selvfølgelig også har spillet Sly Cooper og sådan noget mærkeligt noget på min ven. Hvad fanden er Sly Cooper? Det er en Cap. Det ved du godt. Jeg har faktisk tænkt mig at spille, hvad her det? Det der, hvor man var en orm. Hvad er formålet med det her, vi har gang i? Vi står bare og hugger træer. Det er træer jo bare at spille og hygge, Jan. Spil Minecraft og så bare hygge. Hvorfor skulle du hakke den der, de store fede fjord? Prøv at se, solen er så ved at gå ned. Vi er altså rimelig screwed, hvis vi ikke finder et eller andet. Fuck, man. Ja. Jeg tror bare, det er helt normalt. Hvad fanden? Cap, stop! Fuck, det er tastatur, Jan. Jeg skal have et nyt. Prøv at se. Så løber jeg lige lidt, ikke? Ja. Så stopper den bare. Det er fucking lort. Og se, der var ved at dø, man. Se, jeg drukner fandme nu, Jan. Skynd dig nu, Cap. Jeg kan ikke, den stopper mit fucking tastatur, Jan. Shit, din hals er da også ved at gå helt... Nu tager jeg lige... Jan, jeg drukner, man. Jan, du har fået nyt achievement, Stone Age. Ja, der er nogen, der er lidt hurtigere her. Du render bare rundt og falder ned i vandet. Du skubber. Jeg skubber ikke en ski. Hvad her det? Ja, du er altså nødt til at bygge noget for mig, fordi jeg kan simpelthen ikke... Chris Cole, getting af upgrades. Hvorfor tror du ikke, jeg kunne lave det her selv? Er det ikke noget med, at man kan lave kul ud af træ nu? Jo, men jeg føler altså bare, at vi skal videre, Cap, fordi at... Jeg kan ikke se solen oppe på himlen. Nej, men du har sgu da lavet det hul herover, har du ikke? Jamen, det skulle bare lige få nogle sten, bare lige for at få en pickaxe, jo. Okay, nu laver du lige en bog. Nej, okay. Jeg har aldrig prøvet noget værre end at spille Minecraft med dig. Det tror jeg faktisk godt, du har. Jeg kan huske dengang, du slugte pølser. Jamen, det har jo ikke med, hvad her det, med Minecraft at gøre. Nej, det har noget med, det er totalt livsfarligt. Og hvad så, hvis jeg godt kan lide at sluge pølser, Jan? Prøv at høre, hvis jeg tager en lille lure, så, hvad her det, ja. Så kan du bare sejle imens. Det er jo en. Og for kat, men for fanden, Jan, jeg drukner. Prøv at se den her. Hvorfor får du ikke lavet noget svære, Jan? Det er der skal stå for alle remerne. Jamen, Cap, hvad fanden skal du så? Ja, jeg skal sgu da overleve. Men jeg kan da godt se, at det bliver et problem med dig. Nej, der er en lille skildpadeunge, Jan. Ej. Der er en lille skille, Jan. Det er skille. What? Jeg tror faktisk ikke, Cap. Hov, for satan, Jan. Ej, nej, Jan, jeg dør. Jan, for helvede, hjælp mig. Så hvad ved... Øj, vidste du godt, at jorden der, hvad her det meste af jorden er dækket af vand? Ja. Okay. Se, vi der herhen. Der er vand. Eller hvad? Jeg er inde på at se vandet her. Nej! Der er en synket båd derhenne på at se. Der skal vi altså ned. Og Cap, hvis du drukner i båden, der var landet så får jeg nedtur på. Så, ja. Nu tager jeg herned. Ej, det kan vi jo ikke. Hvorfor ikke? Nej, det kan vi jo ikke. Vi kan jo ikke mine. Ej, Jan. Ej. Du må tage den båd der, så finder du bare hjem, ikke? Så meget for et chok. Jeg svømmer hen. Cap? Nej, Cap, hvad fanden laver du? Jeg er på vej væk. Jeg kan ikke vente på dig mere. Jamen, så har jeg til gengæld en leather cap. Det burde være dig, der fik den. Projectile Protection 3. For helvede, hvordan fik... Jeg kan ikke komme tilbage, Jan. Ja, du er stuck derhen. Cap, hvad gør vi egentlig? Skal vi bygge et hus sammen, eller skal vi bygge... hver for sig? Bygge et hus op på båden. Fordi jeg vil gerne indrømme, at jeg har lidt nøje over at sove sammen med dig. Efter det, der skete sidst, eller hvad? Yep. For helvede, hvis du blev ved med at holde fremad, ikke? Så burde jeg jo bare blive ved med at sejle. Men nu holder jeg holder den stadig ned. Nå. Se. Vi tager sig tur kokker, det er det, jeg siger. Og nu bliver jeg ved med at sejle, nu trykker jeg ikke mere. Din store fjols, giv mig en potato. Det her det er dejligt, Cap. Jeg har en potato, Jan. Giv mig en potato, Jan. Er der en potato? Der er sgu da en kiste mere her. Oj, buried treasure map, Cap. Og det er løgn, det er løgn. Er der buried treasure? Der er fandme buried treasure. Se. Jeg elsker buried treasure. Jeg har en her, men jeg tør ikke give dig den. Det har jeg simpelthen for nøje over. Ja, du har bare nøje over alt i det hele taget, ja, det her livet. Skal vi hvorfor fanden kan jeg ikke?
Nå, hvad så? Hop ned i båden, Cap, så prøv at se, om vi kan finde den her treasure. Oj, emeralds og iron, Cap. Hvorfor er du så slow, mand? Ja, fordi jeg ikke løber særlig hurtigt på grund af mit skitastur. Normalt er jeg pisse hurtig, Jan. Ja. Altså, jeg render bare rundt og looter her. Altså, jeg forstår hvordan ikke, hvordan kan du det? Du kan jo kakke noget, mand. Du har den der orm der på dig. Men til gengæld, på se, Cap. Ja. Buried treasure map. Har du også en burying, der er test på, eller chats på? Ja, det er jo den, vi er på vej hen til, jo. Jamen, har du en main til, eller hvad? Ja. Vi skal overhovedet ikke den vej, Jan. Jamen, så må vi se, hvem der finder den kiste først. Er det den samme kiste? Ja, sgu da. Ej, det er jo snyde. Jeg er så forvirret omkring det her. Det er jo snyde, du bruger koordinats. Det kan du sgu da bare bruge koordinats. Hvorfor kan vi så ikke finde ud at finde det her? Kan jeg lave fem med min egen båd? Det kan da godt være, at vi er til højre og venstre op. Men derfor så kan vi sgu da... Ja, ved du hvad, det er lort det her. Jeg finder aldrig ski treasure lort. Jeg hader treasure ting, det har jeg sagt til dig. Det er typisk dig at sende mig på sådan noget lort her. Nu er jeg lige ved at finde den, Jan. Så det vil sige, hvis jeg finder den, så beholder jeg alt selv? Ja, det gør du bare. Hvis jeg finder den, så beholder jeg alt selv. Okay. Jamen, Jan, for helvede, det er lort her. Hvad er det for noget lort, det her? Var det noget med, at hvis for eksempel, at jeg fandt den, så beholdt jeg alt selv? Ja. Har du fundet den? Jamen, det ved jeg ikke. Har du fundet den, Jan? Måske. Gud, har du vej. Nej, det har jeg ikke. Jeg håber, det er den vej, jeg er på vej til nu. Ja. Altså, er du sikker på, at det er tæt på? Altså, jeg har ikke... Jeg sagde, du skulle følge med mig, men det gad du ikke, jo. Du er ikke en ski tæt på. Du tager røven på mig lige nu. Hvad her er det? Oh fuck, nå, det er bare fisk. Janni? Ja? Beholdt man det selv, hvis man fandt det? Ja. Okay. Har du fundet det, eller? To diamonds. Hvad? Du snyder så meget, Jan. Hvor fanden er du henne? Noget emerald, noget iron ingot, gold ingot. Ved du hvad, jeg hærer alle... Heart of the sea, okay. Ja, jeg har haft din mor, mand. Ved du hvad, du kan fandme lukke røven. Jeg hærer dig alle på jorden, mand. Vi skulle dele om det. Det var det, vi aftalte. Nej, Cap. Det er blevet optaget to du steder sagde, nu. Du sagde, det var langt væk fra. Jeg har aldrig sagt, at du måtte beholde det selv alene. Jeg sagde, Jan, vi er gode venner, vi deles om det. Men nej, Jan, han er bare mega selvisk i røvhul, mand. Jeg håber kraftigt, at du kan se dig selv i øjnene, Jan. Ja, jeg er sgu da ude på vandet, men jeg var i gang med at sejle hen for at finde det til os. Og så vil jeg have splittet det med os. Ja, jeg har splittet det, Jan. Det er jeg har splittet det imellem os. Det er sjovt, hvordan du lige... jeg kan se dig derhen. Du går nok langt væk fra der, hvor det var, Cap. Prøv at se, hvad jeg har her i hånden, Cap. Hvor kæft, hvor jeg hærer dig, mand. Få den der Buried Treasure Map. Cap, du må gerne få den her. Det er jeg da rigtig glad for, Jan. Du har altid været... Har du egentlig ikke været ude at sejle mig i dit liv? Nej. Du ligner bare typen, der gør det. Jeg vil bare gerne slå skille ihjel. Ej, det må du ikke. Jeg tager lige noget kul her til jer, Skab. Det passer mig godt, når du her Chris Kold. Ja, meget sjovt. Hey, yo, my name is Chris Kold. I'm a spilled Jens. I spilled test, man. Kommer du, Cap? Jo. Du er så slow. Jeg synes bare, jeg er her, Jan. Jeg er Chris Kold. Wow, det her, det ser sindssygt nøje ud. Men det ser, wow, det ser sindssygt ud på se. Jeg kan ikke se det. Jeg skal lige derhen. Hvor er du? Og hvad fanden er det her? Det der. Og der er en lille gris. Oj, Cap, jeg var seriøst lige ved at falde helt ned. Jeg mener, jeg var lige ved at falde helt ned nøj. Der. Nøj, det ser sygt ud. Okay, nøj gjort. Jeg kommer, Jan, jeg kommer nu. Ej. Du skal ikke ned i det hul hernede, Jan. Den bliver suget ned i et hesthul. Ja. Du skal passe på, Jan. Har du ikke hørt om hestehuller? De er sygt farlige. De er sygt nøje. Ej, det bliver net nej, nu. Nej, nej, det bliver mat nu. Ej, hey, der er iron her. Lad os tage det. Jamen, Jan, det bliver nat for helvede. Nat, Jan. Ja. Men det er fint, Cap. Det er det sgu da ikke fint, hvis det er nat for helvede. Du ved godt, hvad der sker om natten. Det ser vildt ud her, Cap. Det vil jeg ski på, hvis der kommer zombies. Jamen, okay, der var den. Hvis du har været død der, ikke, så har jeg skrejt og grine, Jan. Nej, seriøst, Cap. Hvad sker der for, vi er så slow? Det er allerede nat igen. Vi kan ikke jeg kan ikke bevæge mig jo. Ej, det er nat, Jan. Ja. Det er jo helt nat, Jan. Er det udrengerøver? Bare gemme sådan et hul. Det bliver vi sgu næsten nødt til, Cap, fordi det her er fuldt. Der kommer zombies nu, Jan. Ja, vi kommer her. Gå væk, Jan. Ej, skulle det ikke? Jan, for helvede. Så tænker vi bare lige sådan, lyser op nu, og så er der bare en... Jeg skriger, fuld Jan. Fuld nøje en. Ej, det er bare et... Jan, nej, det er en gråt. Ja, det er sgu en gråt. Det er mig lille gråt. Nej. Kæft, der noget der. Du er nøje, Jan. Nej, jeg... Jeg nakker det. Jeg kan ikke lide det her, Jan. Kraft dame, nej, det er noget, det er noget. Du beskytter mig aldrig en ski, mand. Jeg har aldrig gjort. Kraft dame, mand. Det er det eneste, jeg kan stole på, det er kraft dame B.I. Jamen, B.J. han er her ikke. Kunne det ikke være fedt at spille? Hallo, kan vi ikke spille med B.J. på et tidspunkt? Kan han ikke være sådan en guest appearance? Jo, hvis han stadig ikke lever. Kæft, det gør han. Jeg så ham den anden dag. Ja, men... Man ved aldrig med ham. Kæft, jeg mener det. Det er på dit eget risk, du hopper dernede.
der er calls. Ja, vi skal bare tage alt det, vi kan. Vi kan lige skal bruge tiden på det, som er mine. Du har bare sendt dig ned, mand. Du er simpelthen gnu, mand. Altså, jeg tager bare kul og sådan noget. Vi miner ja, bare. Ja, det er flot, Jan. Jeg hager Minecraft, Jan. Hvorfor fik du mig til at spille det her? Det er sygt nøje, mand. Du har tvunget mig. Five Nights at Freddy's. Du har, synes, du har tvunget mig til at spille det her. Ja, det ved jeg da godt, men jeg havde da regnet med det, hvor du er sådan en lille hyggelig spiller. Vi fik sammen. Jeg vil hellere spille Five Nights at Freddy's, Jan. Det vil jeg overhovedet ikke. Er det nøje? Det føler jeg. Du kan sgu da ikke føle noget, hvis du ikke har prøvet det, mand. Nej. Hvor er du henne nu? Hvorfor? Jeg gik ned i det andet hul, der var. Ej, eller hvad? Cap. Hvad så? Ej. Hvad der er der? Der er sindssyge ting herhenne. Jeg gætter på, der bare er noget mere emeralder og sådan noget. Nej. Hvad er der så mere? Det er bare sådan hele landskabet og sådan noget. Der er virkelig mange fede ting herinde. Hej. Hej, Jan. Prøv at komme og se. Jeg tror lige, du er en anden en, der spiller på serveren. Ja, helt klart. Prøv at se, hvor sygt det ser ud. Ej, hvor ser det fedt ud, Jan. En cave system. Åh, det ser meget sygt ud. Ja, prøv at se det derhen. Der er sådan en af de der mærkelige nogen. Ha! Cap. Hvad var det for en skrig? Jeg fik et kæmpe chok. Åh, der er langt ned der, Jan. Ja. Jeg skal lige passe på. Jan. Du, man skal aldrig grave ned, det ved du sgu da godt. Ej, lige der måtte man godt. Nej, man må sgu aldrig grave ned, især når, ikke når man spiller multiplayer. Hvad fanden er det for noget, det her? Oj, guld. Ej, hvad fanden er det her? Det er clay. Synes, vi er ude i noget helt nøje lige nu. Jeg ved ikke engang, hvorfor vi gør alt det her. Det har jeg alle dage været. Men... Ej, det er nøje det her. Hvad fanden er det her, Jan? Ej, nej, kig derned. Det var det, jeg tænkte, vi skulle prøve at komme ned på. Hvorfor er der paddehatter hernede? Vi kan høre det. Du skal ikke træde på paddehatten, Jan. Ej, nej, der, Jan, der er jo herinde. Der er herinde, Jan. Der er slappis. Der er, du skal ikke kalde mig lappis. Nej. Jeg ved ikke engang, hvad er det, de her dungeons? Er det dungeons, der er herinde? Jeg ved slet ikke, hvordan vi kommer op igen. Ej, du hopper bare op igen, jo. Ej, nej, der er irons inde i dungeons. Ej, det er nøje. Nu laver du ikke en nøje move, Cap. Jeg mener det. Vi skal fandme prøve, og så vi kan... Jamen, jeg tror, de der apple signs, de lyser op. Ja, det er glowberries. Hold din kæft. Ej, Cap, det her det er fuld nøje. Jeg gad godt dernede, fordi jeg putter over, hvis der er diamond eller et eller andet. Jeg har så meget lyst til at slå til dig lige nu, Jan. Det skal du ikke. Hvordan kommer vi derned? Hvad siger du? Se. Jan, du er fuld nøje lige nu. Ja, det er jeg fandme. Det er bare... Ej, nej. Jansi, mand. Jeg har nøje over mit tastatur. Bare trykker lige ud. Seriøst, det her det er fuld nøje, Cap. Hop ned på... Ej, Cap! Vi bliver skudt på. Men det kan jeg sgu da godt høre. Kan man æde glowberries? Det kan du godt. Kan man? Glover man op, så? Nøje, den er der noget. Ej, nej. Den skyer efter dig, Jan. Han er ude efter dig. Glowberries. Hvordan... Hvis du rammer den paghat dernede, så dør du ikke. Ah, det tror jeg altså lidt, jeg gør. Hvad? Cap? Jan! Cap? Jan, jeg røg ned! Cap! Jeg røg ned, Jan! Okay, shit. Mit tastatur fuck op, Jan! Nej! Jeg røg ned, Jan! Ej! Jeg røg ja, ned! Jeg nakkede den! Cap! Jan, jeg røg ned! Cap! Jeg er her! Det er ikke sjovt, det her, Jan! Ja. Det er ikke sjovt! Jeg har den! Sådan der! Du har du ej! Jeg skal ind her. Nu kommer der zombier, Cap. Vi er screwed hernede. Hvad laver vi os? Sådan helt seriøst, hvad laver vi? Gud, det er dig, der er det, jo. Jeg kan komme op sådan her, tror jeg, så kommer... Cap. Ej, der er lukket af. Jeg dør nu. Mener, jeg dør? Ja, hvis du er den første, der dør, så er det kraftigt med Kraken. Ui, dem. Jeg har masser at leve for. Cap, jeg kommer lige ind til dig. Jeg mener, hvis du slår på mig nu, Cap, det skal du fandme... Hvad laver du? Minus 23. Ja, det er ikke så langt. Oh, shit. Nå, men så kan vi jo bare bygge os op her, ja. Det er meget optimalt, jo. Jeg vil gerne vi skal have nok finde noget sjov på vejen. Hvor langt var vi ned? Minus 23. Er det langt? Ja. Rimelig langt. Hvor langt tror du, at vi var... Eller hvor højt op tror du, vi skal? Rimelig... Cap, der er sådan en lille zombie her. Lad ham dog være, mand. Nej, det kan... der er to. Der er fandme to, Cap. Der er to. Det kan jeg godt. Du skal fandme ikke komme her og tage zombier med her til mig. Nej, nu er der en stor zombie. Stop. Cap, du er en jord og... Nej, jeg er creeper. Cap, jeg er screwed. Der er 6 zombier og en creeper. Ja, jeg kan se jorden. Au. Ah! Nøj. Hørte du det? Nøj, hvor jeg er på vej hen her. Ej, det er lige nøj nok. Okay. 6 zombier og en creeper. Jeg har søgt halvandet liv tilbage. Ej, der er vand. Det er vand, Jan. Jeg drukker mig selv nu. Jeg dør nu. Du er fandme en idiot, Jan, du er. Nej, Cap, jeg prøver seriøst at komme på en løsning for at komme ud herfra. Øj, nu er der også skelet efter mig. Hvordan fanden skal vi komme op herfra, mand? Jeg kommer. Jeg tror endelig, jeg kommer væk fra dem. Vi kan jo ikke bare hokus pokus, og så er vi op. Se der, det. Tak for hjælpen, Cap. Du var lige ved siden af mig hele tiden. Nå, hvor fanden er du været hen? Take something and creeper. Cap, ikke mere den sang. Nu skal vi så bare op. Jeg hygger mig bare. Nu kommer der vand, Jan.
Jamen, så tager jeg den her, jeg smutter. Ses, kap. Du kan sgu da ikke nå op der. Jo. Arh, det kan du så ikke, Jan. Jeg er op nu, kap, og det er dag. Og hvorfor fanden er det ikke så højt op? Det er det også. Du skal bare svømme. Skynd dig. Hold et shift nede, mit og så op. Tastatur, det kan jeg jo ikke med tastatur, Jan. Kap? Ja, Jan, jeg er på vej op. Nu kan jeg ikke med ild. Arh, Jan. Ej. Jeg kan ikke fucking pille, Jan! Det er pissepille, det her! Det kan jeg love dig for! Jeg kan love dig for, at jeg tager min diamond tilbage. Den ser mig lige så fin op på overfladen. Ja, det må du se, mand. Ved du hvad, Jan? Jeg kan ikke lide dig. Shit. Jeg respawner, så finder du kraftedeme med mig, Jan. For jeg giver ikke kommet tilbage. Det er det sidste gang, Jan. Jeg slår dig ihjel næste gang, jeg ser dig i det lortspil her. Kæp. Det er ikke meget sejt at sige. Du finder mig, Jan. Jeg kan ikke mit tasse. Jeg giver et kraftedeme utroligt. Ja, så bare svøm op. Du kan nok nå det. Ved du hvad, du kan... Hvordan gjorde du det? Det snakker vi ikke om mere. Jeg er så nødt til at gå nu. Du får det... Hvad? Jeg kan ikke spille mere.